Ja, jeg skal snakke om syre og baser. Og en syre, det er et stof, som indeholder noget hydrogen, og så kan syren reagere med en base, og så afgiver syren en hydron, altså en hydrogenkerne til basen, som så optager den her hydrogenkerne. Og man kan så snakke om forskellige syrestyrker, for eksempel, og også forskellige basestyrker kan man også snakke om, men for eksempel, hvis man har en stærk syre som saltsyre, så når det reagerer med vand, så reagerer det fuldstændig. Pilen går kun mod højre, kan man sige. Hvor at en svag syre, som f.eks. de her ammoniumioner, når de reagerer med vand, så reagerer det ikke fuldstændig. Altså, det der bliver dannet, bliver også omdannet tilbage. Eller man kan sige, ligesom vi havde sidst med ammoniakfremstillingen, at der er de her dobbelt pile. Hvor man kan sige, heroppe, der ligger ligevægten langt mod højre. Så ja. Der har man også her defineret den her styrekonstant, som egentlig bare er ligevægtskonstanten for en eller anden syres reaktion. Og der gælder så, at en stor KS-værdi betyder, at det er en stærk syre, og en lille KS-værdi så betyder, at det er en meget svag syre. Og man har så også defineret den her styrkeeksponent, som så bare er minuslogaritmen til styrkekonstanten. Og en stor KS-værdi, det er så omvendt, en stor KS-værdi er PKS-værdi er en meget svag syre, og en lille PKS-værdi er en stærk syre. Og det kan man også se her. Vi har stærk syre, vi har saltsyre her, der har vi en lille PKS-værdi. Og som vi så op i reaktionen tidligere, at saltsyren blev omdannet til den her til Cl-klorid, hvor man siger så, at saltsyrens korresponderende base er klorid. Og der gælder simpelthen altså det, at syren bliver omdannet til dens korresponderende base, eller basen bliver omdannet til dens korresponderende syre. Og det er jo egentlig bare, altså, at det er stof, som har en hydron til forskel, eller hvad man skal sige. Og der gælder så det, at vi har de stærke syre her, hvor saltsyren bliver omdannet til klorid, som er en yderst svag base. Og der er så de middelstærke syre korresponderende til de meget svage baser, og svage syre korresponderende til svage baser. For eksempel vi havde ammonium her, som var korresponderende til ammoniak. Så meget svage syre over for middelstærke baser, og yderst svage syre over for stærke baser. Og så er markeret nogle af stofferne her med farve, f.eks. vand, som er grønt her. Og det, fordi det optræder både som syre og som base, hvilket vil sige, at det er et amfolytstof. Så det kan både afgive en hydron og optage en hydron. Når f.eks. vand er en base, som heroppe, så optager det en hydron og bliver til oxoniumioner, som er en syre. Og når det så optræder som en syre, så afgiver det en hydron og bliver til hydroxidioner. Så ja, så er der også andre stoffer. Alle dem jeg har farvet, de er amfolytter. For eksempel dihydrogenfosfat, som både er en syre her og en base her. Så ja, man kan så også lave en syre-base-titring, hvor her har vi så titreret både noget eddikesyre med noget natriumhydroxid og noget saltsyre med noget natriumhydroxid. Og man kan se, at vi har ekvivalenspunkterne her, hvor der er anvendt ekvivalente mængder af NaOH og f.eks. HCl. Og fordi at eddikesyren er en svag syre, så gælder det her i halvekvivalenspunktet, når man har brugt halvdelen af volumen af NaOH i forhold til ekvivalenspunktet, så gælder der, at pH er lige med pKs, men kun for svag syre. Men hvis man kigger på ekvivalenspunkterne, så kan man se, at for den stærke syre ligger det præcis på 7, mens det for den svage syre ligger på lidt over 7, altså i det basiske område. Og det er der en grund til. Det er fordi, at når man havde den stærke syre, så blev den jo omdannet til dens korresponderende base, som er klorid her, som er en yderst svag base. Den har ikke nogen basiske egenskaber. Men den svage syre, eddikesyren, bliver omdannet til dens korresponderende base, som så har lidt basiske egenskaber, fordi den svage syre korresponderer til en svag base. Og den svage base reagerer som vandet og danner nogle hydroxidioner, som så gør at pH-værdien er lidt højere i ekvivalenspunktet. Ja, det var så forklaringen. Det